Jeg hedder Arne, og jeg skal fortælle jer en historie om en dreng, jeg kender, der hedder Terkel. Terkel var en rask dreng. Altså, bortset fra, at han var syg selvfølgelig. Men han var en flink dreng, og han havde ben i næsen. Nu tænker du måske, ben i næsen, det må jeg gøre næsten. Men det er jo bare noget, man siger om folk, der har omløbet hovedet. Eller folk, der lyser, mens de spiser fisk. Anyways. Terkel boede i en lille by i et rødt hus sammen med sin mor Beate og sin far Leon. Beate og Leon var som et udmærkede forældre. De havde bare lidt svært ved at enes om noget som helst. Jo, og sådan er det bare lige jo. Nej. Jo. Nej. Jo, mig far sagde hjemme. Nej. Jo, han er det. Han er lige kommet hjem. Nej. Jo, han er. Nej. Jo. Nej. Kan I ikke lade være med at skændes altid? Terkel, vi skændes. Nej, vi diskuterer ikke. Vi skændes. Ikke os? Nej. Jo, vi gør det jo. Nej. Jo, vi gør så. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Terkel havde også en Fredag morgen stod musikkens tegn med klassens yndlingslærer Arne Gagren. Ja, den er god nok. Det er mig.
I må lige have mig undskyldt, mens jeg passer min vigtige musiklærergerning. Nå, unger, så er det musiktid. Er I klar til det? Ja, Silas, hvad vil du spørge om? Ja, altså, jeg læste min morfars musikleksikon her i weekenden og faldt over ordet funky. Hvad betyder det? Hør nu her, unger. Musik skal ikke læses og analyseres. Musik skal føles og lyttes og smages og danses. Der er musik i alting. For eksempel i Asers hjerter, der falder på gulvet. Men i timen. Ja, Silas, med et spørgsmål mere. Jeg vil bare spørge, om vi ikke kan få nogle flere lektier fra hjemme. Silas, Nå, unger, lad os så trykke play. Er I klar? Det er godt, vi. 2, 3, 4. Navnet det er... Navnet det er Arne, og jeg kan lide musik. Jeg underviser af så rytmik. Mine kurser spiller, og alle giver den gas. Og når bilen på mig, så henter jeg mit pas. Så lige pludselig er det sikreste, at alle børnene synger med. Vidste du godt, at kridt er lavet af mikroskopiske planktoniske kalkalger, der er dannet på de dybere dele af kontinentalsoklen? Silas, prøv lige at dæmpe det lidt. Som sagt hedder jeg Gunnar, og er nyansat vikar her på skolen. Alle tiders, nu skal I lige prøve at dæmpe jer lidt. Jeg hedder Gunnar, og det her er min afrikanske pungrette Liselotte. Nu skulle I have haft jeres klasselærer Grete. Men Grete kom desværre til at snuble hele vejen ud på den store trafikerede vej, som man selvfølgelig aldrig må gå over uden en voksen. Og ude på vejen kunne bilerne simpelthen ikke nå at bremse op, før det var for sent.
med lædertræ og kører noget ansigt. Det lyder smadret. Ja, tak for den fine forklaring. Nu ringer du. Hej til. Du kan sgu da godt selv gå hjem, Rita. Jeg skal bare forbi, Tanke. Jeg har ikke nogen nøgler med. Så tager en ekstra nøgle. Men jeg kan ikke huske, hvor det er, Tanke. Under den grå potte på terrassen. Jamen, det var ikke til med dig hjem, dag. Det kan du ikke i dag. Mine forældre er ved at forberede til brylluppet på lørdag. Der er fyldt med tyld og marcipan alle vegne. Nej, dreng. Ja, hvad så der, Gunnar? I må have det godt, dreng. Vi ses på mandag. Vi ses. Ja, whatever. Kan vi ikke tage hjem til dig, Jason? Jeg har aldrig set, hvordan du bor. Jeg magter det bredt dag. Jeg orker non. Helvede, mand. Og smider den pind ud. Husk nu pisstakken. Man ved aldrig, hvornår man får brug for en jernstang. Hej, far. Så er jeg hjemme. Nej. Har du haft en god dag? Nej. Er du klar til brylluppet i morgen? Nej. Så når du det jo nok. Er mor hjemme? Nej. Jeg sidder lige her. Hej, Terle. Har du haft en god dag? Ja, vi har fået ny lærer. Grete, hun er død. Terkel, gider du ikke lige at være flink og hjælpe med at rydde op en gang? Du skulle nødt få accelererende klaustrofobi på grund af rod på værelset. Må jeg gå hen på rampen, når vi har spist? Ikke i aften, vel. Vi skal tidligt op alle sammen i morgen, så jeg vil gerne have, at du bliver hjemme. Hvad hvis jeg kommer tidligt hjem? Terkel, vi skal have en stor fest i morgen, og det er vigtigt at få sit tog, for hvis ikke du får de 8 timer, kan du få mildret og gå hen og blive lige så lille som en tandstiksæske. Det ville da ikke være første gang, sådan noget at ske. Mogensen, jeg tilspørger dig. Vil du tage en beagende snakkestrøm til din ægte hustru? Nej. Kom så, Rita. Du skal smide ris på mor og far? Jamen, det er synd. Men sådan gør man jo. Det betyder, at det kan blive frugtbar og få børn. Jamen, vi har da os to. Jamen, vil du ikke godt have en lillebror? Ikke tyre og ikke overhåndskast. Man kan blive død af det. Ja, man har jo bedt mig om ikke at holde tale. Navnlig på grund af et lille tilfælde ved sidste familiesammenkomst. Men hvad, Silvan? Det er jo ikke hver dag, ens lille niece bliver gift. Terkel! Din mor har en formidabel røv. Det er gas! I kan tage det! Leon, sæt dig ned, jeg giver et bajer. Jeg skal ned på din egen bryllupsdag. Ja, og så synes jeg, vi skal udbringe Leo på brudeparret. Eller som et minimum et ja, så! Ja, så. Skål! I slipper heller ikke for en sådan fyrbeder. Giv los! Her var det samme. Beate og Leon, i dag vi har fest, for i torsdags rejses i morgen. Ja, det er ganske vist i dag, men jeg skrev lortet i går aftes. Det er sgu da dejligt at være inviteret med dig med som gæst, og maden er bare 10 fil.
Ja, han kan få urinsyreklip og alt muligt. Hvor mange briller har du solgt? Hvad lille Jonas? Sig hej alle sammen. Undskyld min sen ankomst, men jeg tabte undermunden i kummen, og det læsebrillen røg samme vej. Kom jeg vist til at bide mig i øjet og kigge mig lidt i munden. Nu må du få styr på din bror, tante Konstante Olympias. Sig noget til ham. Sæt dig nu ned, Stuart. Hører du, Stuart? Der er jo ingen, der lytter. Kan nu de smukke unge mennesker ud deres bryllupsdag? Det er jo ikke hver dag, man bliver gift. Jeg husker mit eget bryllupsdag i går. Man tager mor og dørtaske, og jeg brækkede ryggen. Sæt dig ned og klap på teten, søster, tror jeg, vennerne på det. Jeg kan videre for det friske luft. Nej. Dørhandlen! Sten og Saki! Vi nærmer ham. Ja, tør ham. Hvad laver I her? Midt i det gamle bryllup. Holder I fest? Kan du skaffe os en af de her? Den er ekstra drøg. Ellers måske bare en. Kan jeg slutte af? Hvad snakker du om? Eller måske en lille en. Eller 2-3 stykker. Der står en hel kasse af bryggersen. Surprise, smøgunger! Så I vil stjæle på gamle onkel Stuart. I vil suge de voksne saftevand. Lille Terkel her har lige fortalt mig om, hvordan I to bedre unger har tvunget ham til at stjæle øl til jer to. Stop nu, du skulle det gå op og kommande. Tag det ikke så tungt, Terkel. Kom, så går vi ind og tæver din far. Det er sådan, at jeg har fået en henvendelse fra Gorilla Klub, som jeg er medlem af. Gunnar, min mor har skrevet min kontaktbog, hvorfor jeg kommer for sent. Terkel har fået mælkeallergi, og jeg har derfor lavet ham sove væk. Vi skulle jo nødigt have, at han får skrumpelever, ligesom det ægte. Terkel, det stikker svin, du skylder dig så mange barn. Det hedder sig, at den sortbrogede salamander er blevet observeret for 3 dage siden, lige ude i Dejligmosen. Derfor har jeg arrangeret en telttur. Lille Svend. Ja, Silas? Ja, jeg spekulerede bare på, hvad forskellen er på en sortbrødet salamander og en helt almindelig tvehalet tværspættet salamander. Nej, Silas! Det synes jeg, vi skal tage på turen, Silas. Kom børn, så går vi ned i kælderen og finder teltet. Nedtursagtige lortefucking projekt, der altså sidder ud af et dårligt gave der. Det kan da blive meget sjovt. Ja, man skal med et kæmpe griner, der har været rundt i en eller anden lortemus og fange skodsallet. Og vi skal så i telt, vi to sammen. Som om jeg gider opføre mig som en eller anden snop for vi har skod efter. Nej, jeg tror altså ikke, du skal snakke grimt om FDF'erne. De er alvejne, men ved sgu ikke, om de kan høre. Så smider du det jernrør ud. Er følges, mand? Jeg gider ikke diskutere det, men ved aldrig, hvornår man får brug for et jernrør. Det kan da blive... Jeg tror, det bliver meget sjovt. Hvad så, din taber? Ja, hvad så, din taber? Er du en efteraber? Ja, hvad så, er du en efteraber? Ja, hvad så, din taber? Luk nu æderspalten, Sten. Luk nu æderspalten, Sten. Hvad så, Terkel? Det er bare Sten og Saki. De kan ikke lade være med at drille. Driller de? Ja, de kalder mig for dyreplærer, efteraber og tøsedreng. Ved du hvad, Terkel? Det synes jeg splitende lyder tavligt. Hvad med at prøve at give dem lidt igen? Jeg synes, du skulle prøve at gå hen til dem og sige, hov, du, hvad med dig selv? Hvad med dig selv? Ja, så kan det nok være, at de kan se, hvor forkert de har båret sig ad. Okay, tak, Gunnar.
snakker du om? Hvad med dig selv? Hvad med dig selv der? Du er bare en taber. Kalder du mig for dyreplager? Hvis jeg drænger efter aber og jeg så man lytter selv. Du er bare en fucking helt ærligt. Du skal træne for klammer og nytårsang. Kom an så hvis du tørklæde. De lange sokkehyl. For dine bukser flagrer når jeg giver dig stokkebryg. Og en sko i mossen og en løs af din mor hår. De skridt og råber alle ud af dåse. Dem der ligger på jorden må man træde på. Og dem der visker de lyver hvis de har rå. Min kæft har ingen holdeplads. Hvad så vær på vagt og hvis der mere med dig så bliver det tak. For det man siger af mig selv står jeg aktuelt at du er en flodkammel. Så bytte købmand og klappe kassen. Videre brudskid og aldrig tilbage. Det man siger af mig selv står jeg aktuelt at du er en flodkammel. Så bytte købmand og klappe kassen. Videre men aldrig tilbage. Hvad med dig selv? Det kan nok ikke overraske nogen, at voksne mennesker ved ufattelig lidt om, hvad der virker for børn. Og allermindst ting og sager om, hvordan man undgår at blive mobbet. Ja, hvad så den tid, fjæs? Så fanden er der gerne med dig og redder hønselot, eller hvad? Jeg er bare sådan lidt træt. Hej Terlebas, er du nu her med rampen igen? Det bliver regnvejr lige om lidt. Du ved godt, hvordan vådtræ spreder SARS. Det har vi snakket om mange gange. Det er for din egen skyld, ikke også. Vi skulle nødt have, at din knæ kalker til. Og kamera, jeg kommer hjem lige om lidt. Jeg skal bare lige ringe til onkel Stuart. Velkommen til børnetelefonen. Det er onkel Stuart. Hej onkel Stuart, det er takken. Jeg har nogle problemer med at skolen. Fair nok. Se frem, skipper. Det er fordi, jeg bliver drillet over i skolen. Javel. Men der er problemet. De kalder mig for dyreplager efteraber. Ja, det må jeg sige. Det er ikke særlig originalt. Hvad med super lortesvin? Eller Eskimo hvalros søn? Eller her er en god en. Slat det gazellerøvhul. Men Stuart, du må hjælpe mig. Selvfølgelig, min dreng. Det er jo det, jeg er for. Nogle gange skal man bare kende, at man ikke kan klare problemerne selv. Og så skal man ikke være bange for at række ud. Nu skal du høre det råd, jeg engang fik af min par. Spørg om hjælp, hvis du er i tvivl. Spørg for hjælp, den er nær. Og hjælp kan redde liv. Man kan ikke klare alle verdens fejler selv. Stuart kan du regne med, så tag og spørg om hjælp. Ja, jeg har selv hjulpet for mig i tidens løb. Nu skal du bare her. I går op, mødte jeg en dreng, der stod og græd. Han kunne ikke finde hjem, for han var mørkeret. Knægten sagde, kære Stuart, kan du hjælpe mig? Jeg trak min kniv og råbte bør, og pludselig fandt han mig. Hjælp, hvis du og hvis jeg er på druk, kan du lægge en besked. Musen, vi går tidligt i seng, alle sammen, så vi er klar til at fange salamander i morgen tidlig. Ja, Silas, hvad skal jeg så godt til at stå op kl. 3 i morgen tidlig? Hej, Silas! Johanna der, jeg vil bare lige sige, at jeg godt klar, at jeg er rimelig led og sådan noget der. Og det må du bare undskylde og så videre der, men jeg håber bare nok at tage en galt program til mig, at din mor er med på den der. Hvad sker der der? Nielsen havde aldrig hørt Johanna. Tænk, at en pige kunne snakke så grimt. Så fantastisk grimt. Johanna, vidste du, at fuck er engelsk og et vulgært slangudtryk? Det bruges som ærgelsesudtryk og glædesudtryk. Man kan også bruge som glædesudtryk, som f.eks. fuck, hvor er du lækker. Fuck, hvor er du lækker.
Tag op for gang, og du får kaldt til mig, og din mor er med på den værste. Du sagde ud af det som hvad er det du har? Jeg vil gøre alt, bare du siger du vil være min kæreste. Jeg er vild med din stil. Satan-terkel, hvad er det? Er det en død kat eller hvad? Det er ham, Jason. Min ekstra forsvandt derhjemme, og der er kun én, der ved, hvor han er. Jason har altid været min bedste ven. Det var også kun i din sovepose, der lå en død kat. Hey Sten, det var ham Jason der. Han er syg i roen. Hvad sker der med Jason, Terkel? Jo, jeg kommer forbi hans telt, og så sidder han ude foran og snører med Johanna der. Jeg svæver. Når så jeg kommer forbi, så råber jeg for sjov, Ismand! Jeg svæver uden pæs, mand. Det var bare for sjov. Så flipper han helt ud og giver mig en ordentlig lusing. Hvad sagde du? Slog Jason da? Tror du, jeg lyver? Jeg er totalt rød på kinden der. Det er en besked fra Jason. Der står, at han vil komme og slå mig ihjel nu. Jeg bliver nødt til at finde Gunnar. Går I ikke med? Nej, det gør vi så ikke. Hvad så der står hovedet? Kan I ikke så? Har du myrdet Terkel? Hvad snakker jeg om? Har I siddet og svampe som et Terkel? Ja. Jamen, du har sendt ham en sms om, at du vil komme og slå mig ihjel. Hvad har jeg? Hvor ekstra regnen ligger. Det er da godt nok en ordentlig mundfuld på en gang. Nu ringer jeg til ham. Jeg vil have det ud af verden. Nej, Terkel, vent lidt. Det var vist min telefon. Du er vist lidt forvirret, Terkel. Det er da dig, der har en kniv. Du troede måske, det var sjovt, da du satte dig oven på edderkoppen. Er det det hele handler om? Du kan da ikke bare slå mig ihjel. Nej, jeg vil da ikke bare slå dig ihjel. Jeg vil skære dig ud i 8 små stykker og begrave dig forskellige steder i skoven, så du kan blive til kompost og betale din gæld til naturen. Du troede måske, du skulle slippe ustraffet fra det. Har du planlagt det lige fra starten? Var det så også dig, der har kørt Grete ned? Ja, lige siden den første dag, hvor du satte dig på den lille, forsvarsløse edderkop. Ja! Hvad så der, mester? Slår du væskerne op, eller hvad? Jeg lige slår ham der stangetossen ned der. Jeg sagde jo, at det var noget, hvornår man får brug for et jernstang. Jeg troede faktisk, det var dig, der kom og myrte mig. Hvad så der, Terkel? Er det dig, der har nakket Gunnar-drengen? Det var Jason, der redde mig. Fedt, mand. Det var anden lærer for 2 uger. Jason, nu var du altså bare mega opførsende jernrørsagtigt der. Moralen med den her historie er det rigtige venner, de skal have 120 grader i ovnen. Nej, det er ikke helt rigtigt. Hør nu her, unger. Hvis bare I opfører jer ordentligt og taler ordentligt til hinanden, så skal det hele nok gå. For dine bukser flager, når jeg giver dig stokke.
det